Hej. Hej. Vollsmose Bibliotek. Vi glæder os mega meget til på lørdag. Klokken 13 kommer vi og spiller, og vi tager blandt andet Racersneglen og jer med ud på en helt vild tur. Blandt andet forbi et helt særligt slot. Det har vi lavet en sang om. Kommer her. 1, 2, 1, 2, 3. Kongen er Vollsmose klokken 13.